Store forsinkelser for biler, busser og tog. Eftermiddagens voldsomme snemængder fik Falk til at indkalde ekstra mandskab. Vi har haft travlt med at trække biler op af grøften, men vi har også haft travlt på ambulancesiden. Et eksperiment i nærdemokrati er forbi. De københavnske bydelsråd havde sidste arbejdsdag i dag. Par nummer 7 er flyttet til Ballerup. Byens nye cykelarena skal huse det københavnske 6-dagesløb. Så er der 30 minutters nyheder fra hovedstadsregionen. God aften. Snekaos i hovedstadsregionen. Falk har hele dagen været i højeste beredskab. De voldsomme snemængder fik i dag Falk til at rykke ud 460 gange. Klokken 2 i eftermiddag skulle man holde godt fast i rattet. Sneen væltede igen ned over hovedstadsregionen og skabte kaos på landevejene. Jamen, den har været travlt for vores vedkommende. Vi har haft travlt med at trække biler op af grøften, men vi har også haft travlt på ambulancesiden. Allerede i går aftes kom de første uheld, forårsaget af det glatte føre. Og i dag fortsatte det endnu mere snevejr og endnu mere kaos. Folk de vil komme til at sidde fast ude på vejene. Hvis man er ude at køre, og man kører fast, jamen, så vil folk sidde ude i bilerne. Og det er selvfølgelig meget ubehageligt at sidde derude, og man kommer til at fryse, hvis motoren går i stå. Falk havde forberedt sig for morgenstunden og indkaldt ekstra mandskab for at hjælpe folk, der kørte fast eller gled i grøften. De opfordrer alle til at køre forsigtigt, holde god bremseafstand og sikre sig godt, inden man kører hjemmefra. Skal man ud på en lidt længere tur, så skal man forberede sig lidt bedre, end man plejer. Det er godt at have nogle tæpper med og eventuelt have en termokande med lidt varmt at drikke. Så hvis man går i stå derude, at man så også kan sidde der lige et stykke tid. Og en skovl i bilen, så man selv kan grave sig fri, det vil også bestemt være at foretrække. Lige nu melder Falk om ventetid på op til 2 timer, hvis man skal have assistance. Og vintervejret fortsætter. Se mere i vores vejrudsigt sidst i udsendelsen.